Jeg hedder Felix Schmidt. Jeg hedder Anders Mundelin. Jeg har engang været med til at sejle en sejlbåd over Atlanten, men jeg aner ikke, hvordan man kommer ind og ud af en havn. Jeg har engang haft en lille 20-fods sejlbåd, men jeg brugte egentlig mere tid på at sidde i havnen, end egentlig på at sejle. Nu har vi besluttet os for, at vi faktisk gerne vil lære at sejle rigtigt, mens vi sejler. Og derfor så er vi taget her til Haderslev i Danmark. Her bygger de nogle af verdens mest eksklusive og bedste sejlbåde, og vi har fået lov at låne en. Vi håber, de er forsikret. Moin. Moin. Hej, dreng. Hej. Hej, Felix. Moin. Hej, Hans. Hej, Krej. Velkommen til X-Jagt. Tak skal du have. Tak. Og tak fordi vi måtte komme. Tak fordi at du har været så modig at låne os en båd. Det er ikke uden en lille smule spænding, men jeg ved også, at der kommer en og assisterer lidt, så jeg er helt tryg. Altså pointen er jo, at vi skal lære at sejle, mens vi sejler, så der skal jo nok være en ombord, der kan lære os lidt. Ja, det skal nok gå godt. Som sådan en god kørelærer skal vi nok have en lille kaptajn med, der kan træde på bremsen, hvis det går galt. Jeg er fuld af tillid til det projekt. Det er godt. Hvor starter vi? Men skal vi ikke gå i produktionen? Jo, altså vi skal bygge båden først. Ja. Okay. Super. Det bliver en lidt længere tur end planlagt. Ja, så går vi 5 uger senere. Vi kigger på det. I får lige en vest her, hver især, inden vi går ind af sikkerhedsmæssige årsager. Gud, jeg troede redningsvest så helt anderledes ud. Her der bygger vi simpelthen nogle af de ypperste både, så I skal ud og sejle lige om lidt. Wow. Og det, jeg synes, der er lidt fedt, det er, at nogen de kommer og henter en båd her, og så sejler de til Forborg. Men der er altså også nogen, der kommer og henter en båd her, og så er deres næste destination, det er Karibien. Vi er i gang med at sende en kunde afsted ned i havnen i dag. De skal ud og sejle i 3 år. De har droppet alt arbejde og det hele og sejler afsted i 3 år. Og det er sådan en drøm, der kun kan give sådan lidt gåsehud, ikke? Hvor mange både ryger der afsted om året? Vi laver cirka 80. Og hvor mange af dem er til danske? Det er faktisk pænt mange. De 10 eller 12 af dem havner i Danmark. Og hvis du havde spurgt mig for 5 år siden, så var det 2. Så danskerne er virkelig begyndt at handle både, og det glæder os selvfølgelig. Men det her, det er noget af det ypperste inden for sejlbåd i verden, ikke? Jamen altså, du kan sige, du kan næsten ikke bruge bedre materiale. Du kan næsten ikke gøre mere, end der bliver gjort her. De her både, de er inspireret af, da vi lavede sejlbåds Formel 1-racer for 20 år siden, så du vil finde kulfiber og alle mulige ting at sige for at få det bedste frem i. Lad os prøve at gå op og kigge på dem. Og hvor mange bygger I af gangen her? 8 stykker. Okay. Der er en, der er ved at starte på, så er der en, der er halvvejs færdig, og en, der skal udleveres om 2 uger. Nu starter vi lige med at kigge på den her skrog, der blev støbt, og nu er vi så i gang med at klargøre den til alle de ting, der nu skal laves ved båden. Hvis I kigger ned i den her båd, så kan I se den der stålramme, der er dernede. Ja. I den stålramme, der fæster man kølen. Og det er en af ting, sådan vores DNA, at det vil sige, at vi har aldrig tabt en køl på 6.000 både. Og det er vigtigt, når man skal ud og krydse oceaner, fordi der er til både, der taber kølen, og det er ikke særlig sjovt. Nej. Der bliver lavet rigtig meget håndværk i de her både. Det er jo ikke bare en serieproduceret båd, den bliver lavet lidt til den enkelte kunde, så der er nok brugt 6.000 timer på at lave sådan en båd. Nej, så er jeg lige ved at sætte et helt køkken i. Ja, og der er jo selvfølgelig forskellige indretninger, alt efter hvad den enkelte kunde ønsker. Skal de ud og sejle langt, og vil de prioritere et stort pantry, eller er det nogen, der ligger og sejler rundt i det sydfynske øhav, som bare lige skal klare sig på dag? Så båden er indrettet helt forskelligt. Der er watermaker, hvis de skal sejle langt, så man laver den efter kundens ønsker. Jeg ved godt, det er sejlbåd, men hvad er der i af motor i de her både? Den har 110 heste, sådan en her, så den kan gå 8 knop eller sådan noget for motor. Og så den derovre er jo så ved at være færdig? Ja, den skal udleveres om 3 uger, og det kan godt se ud som om, at der bliver lige lidt at få lukket af, at vi er klar til at gå i vand med den. Vi har faktisk 2 dæk herinde. Det første, I kan se her, det er et, der er under konstruktion, og det næste, det er faktisk den båd, I stod og kiggede på lige før. Det er et næsten færdigt dæk, som er lavet her. Der ligger bare toppen af en båd, der bare, det ser sådan helt vildt ud. Det ser sådan lidt... helt surrealistisk. Ja. Det må være meget stærk kontakt lige min bror til at sætte de 2 ting sammen. Ja, det skal ligesom holde til noget wear and tear ude på havet. Ja. Men man får også lidt en fornemmelse af cockpitets størrelse her, ikke også? Du kan godt se dig selv stå her med et rat. Det kan godt stå. Ja. Kulfiberret. Ja, det kan jeg godt fornemme. Men det er helt store. Ligesom du så båden derinde, hvor den bliver lavet efter kundens ønsker, jamen så er det her dæk også indrettet. Hvad har de nu lige af ønsker for, hvordan det passer til dem? Så igen er det tilpasset kunden. Den her båd, kan jeg se, det er faktisk en af dem, der lander i Danmark. Så den vil du komme til at se. Prøv at skulle lægge den her ind i en havn. Altså, prøv at stå, den er simpelthen langt ned til den anden. Fuldstændig vildt kæmpe båd.
Når I kommer hjem efter at have været ude at sejle i den her uge, så tænker I, piece of cake. Nu ved jeg godt, det er en 4-0, og I skal ud og sejle, ikke en 5-6, men al den erfaring, I høster den her uge, jeg har set, hvilke folk I har booket, så bliver det bare piece of cake. Den her båd, den er sat op, så et ægtepar kan sejle. Der er bogtroster, der er sterntroster, der er autopilot, så det er jo ikke 8 mand, der sejler sådan en båd her. Det er et ægtepar, så sådan ease of use, det her med at gøre båden nemmere at sejle, du så rullestore sejle, alle de her ting. Det er det, det handler om. Det skal simpelthen være enkelt, ellers så kan du ikke sælge en båd til et ægtepar, hvis de skal til at have skipper og alt muligt andet. Men det er kun jer, der skal have skipper med. Ja. Det er nok en meget god idé. Det tror jeg er så meget godt. Jeg kunne super godt tænke mig, at I lige gik forbi Biver. Biver er en af stifterne, Biver Hansen, en af stifterne af virksomheden. Og han har den samme passion, som han havde for 43 år siden, og jeg ved, han vil gerne vise jer båd nummer 1, hvis I har lyst til det. Ja, den første. gerne. Den allerførste. Det vil jeg gerne. Den kan vi godt lige tage med. Ja. Endelig. Ja, det gør Jeg ved godt, I har søkugler, men giv det lige et skud. Jeg vil gerne se den der. Det er jo som at se en klassisk racebil. Ja. Ja, det er rigtigt. Tak, Græn. Selv tak. Det var fedt, det her. Cool. Goddag. Felix, Biver. Anders. Hej, Biver. det er din båd. Det er det, ja. Den allerførste X-jagt. Det var den allerførste båd, som hed X-jagt. Okay. Og den første båd, den brugte vi også til at sejle i. Så det er pluggen, som vi støbte form over. Og så alle de efterfølgende både, der blev bygget, de blev så støbt i en form. Okay. Men den der har I stået med Der har vi glas? stået med lange brædder og sleven og spartet og gjort ved. Vi startede den 10. februar 1979 med at save spand derude. Og så brugte vi 3 måneder på at bygge båden og støve form og alting. Og så den 6. maj blev den søsat ned i Aabenraa. Så det var 3 måneder, hvor vi ikke så ret meget til familien. Hvad var det, der var så revolutionerende, da I det kom var med jo den selve her? designet, inspireret af Bruce fra New Zealand og hans design. Og det var mere jolleagtige design og hurtige planende både. Og da vi sejlede sjældent rundt med den første år, der er der over 2.000 både med, skal vi lige huske. Og der vinder vi med over 2 timer foran nummer 2. Tør du gå ombord? Yes. Det er jo en veteranbåd. Ja, det kan man godt sige. Den er 43 år gammel. Og meget rummelig kabine. Jo, men der er plads til 4 køjer jo. Og besætningen på sådan en båd her, det var jo 4 personer. Nu skal vi jo altså ud og sejle i en af jeres både, og vi skal faktisk ud og lære at sejle ved at sejle jeres båd. Er der noget, du vil fortælle os om den båd, vi skal ud i? Jo, men altså, man skal sørge for at gøre det komfortabelt. Det vil sige, at du skal ikke sætte for meget sejl på. Nogle de tror, at alt sejl skal op, ikke også? Men det er jo ikke sikkert, at båden sejler hurtigere af det. Nej. Du skal finde balancen med de rigtige sejl. Man skal ikke slås mod vinden. Nej. Du skal slås med vinden. Okay. Se på vindretningen. Hvor blæser det fra? Du skal lægge til, hvor du ligesom kommer nem ind til Du bliver broen. skubbet til broen, ikke skubbet væk fra den. Ja, op mod vinden. Det er altid det sikreste. Ja. Så du ligger i vindøjet. Du skal huske en ting. Det er, for eksempel, du kører ned på stranden med en klapvogn. Hvad er nemmest? Er det at skubbe klapvognen gennem sandet, eller trækning gennem sandet? Det er træk. Ja. Et forsejl trækker båden gennem vandet. Storsejl skubber båden gennem vandet. Giver mening. Ja. Så bare tænk, hvad skal jeg nu? Og forsejl er jo også lidt nemmere at styre, så kan du trække det lidt ind, ikke? Hvis det blæser for meget, eller... Og det er hurtigt at rulle ind. Det er det. Ja, Specielt på en moderne båd. ja. Og båden sejler forrygende godt, bare med forsejl. Specielt hvis det blæser meget, ikke? Så er der ingen grund til at slås med det store sejl. Nej. Fordi så sejler du stille og roligt derude af. Båden krænger de der 10-15 grader, ikke også? Og det kører bare derude af. Så kan man stadig lave Uden mad. panik. Så kan man stadig lave mad og sove. Så hvad vil sådan være dit bedste råd til os, når vi ligger afsted i 4-0'eren lige om lidt, som altså fuldstændig grønne sejlere? Vi har da været på en båd, det er jo ikke det, men nu skal vi jo selv sejle det. Og en 4-0'er. Jamen, er det kun jer ombord? Der er nogen til at hjælpe, hvis det er, at vi går i panik. Ja, okay. Man kunne lige se, at han blev nervøs Det er for det, ja. egenkapitalen. Han er nødt til at tænke på forsikringer og alt muligt. Nej, der er nogen med. Der er nogen Men med. hvis du skal ramme på, så find den billigste båd at ramme. Det er et godt råd. Det er et godt råd. Rigtig godt råd. Ja. Tak for rundvisning, Bev. Det er i orden. Det var en fornøjelse, og tak for at se den første. Absolut urbåden, ur-X'eren. God tur. Tak. Ja, tak. Tak. Vi får godt vejr jo. Det er rigtigt. Ja. Det lover de i hvert fald. Ja.
Altså på en eller anden måde håber jeg jo, at vi ikke skal ud og sejle sådan noget, som vi lige så på. Ja, vi skal ligesom op til, kan vi kalde det nutidsstandard? Hej, er den, Anders? Ja, den er sgu ret cool. Det er altså lidt noget andet end en X79, hva'? Ja. Wow. Den er meget lækker. De fleste, der starter med at skal lære at sejle, eller generelt bare køber båd, måske ikke lige sådan en her. Nej, der tager vi måske lige skridtet videre, ikke? Ja. Men på den anden side er det jo sådan noget her, alle mennesker drømmer om. Og ende i at sejle. Ja. Ikke? Så når man har fået sparet sammen, og ungerne er flyttet hjemmefra, og så er det jo enten så, hvis man er til at sejle, så er det jo det her, og hvis man ikke er, så vil man vælge et sommerhus, ikke? Og sådan som jeg har forstået, den her er jo ikke versus 5-6'eren fuldstændig automatiseret. Og principperne for et sejl, om det er en lille båd, som du har privat, eller den her, same thing. Ja. Så jeg tror, vi har snakket nok om ligesom at forsvare, hvorfor vi skal lære at sejle i en luksus X-yacht. Altså det der med det automatiske hovedsejl, hvor man bare hiver på en knap, det er der ikke. Så du skal, jeg har jo dårlige skuldre, så du kommer jo til at hive, Anders. Ja, og så står du bare her. Ja. Okay. Kender typen. Jamen prøv at lade os få pakket ud, og lad os gøre klar, så ses vi bare i næste afsnit. Vi ses. Jeg vælger køje først. Siger det bare. Ja.